det der. Hvad er en ting, tror jeg ikke ved om dig? Som et eller andet. Fortæl mig en ting om dig, som jeg tror jeg ikke ved, men måske kunne være ret vigtigt for mig at vide. Det er klart, at det er så meget godt. Det er så meget dårligt. Det er jo godt, at du tænker på noget. Det var fordi træner. Nej, det gør vel godt. Hver gang jeg er ikke. Jeg synes, der var shoppet en Paradise med Louise og Vibe. Nej. Det er lidt sådan, at kommer til at kommune til træning en gang med et andet t-shirt på. Det er velvoksen. Ej, det er næsten. Noget kontekst til det med det. Ja, Isa råber. Det er jo ikke kun med t-shirt, det der. Nej, det synes jeg Det er dejligt. Den har jo virkelig. Jeg ved så ikke, om der er en ekskæreste. I hvert fald min kæreste. Min besøg. navnet kæreste. Det er ikke det. Har du med det? Er det et spil? Nej. Jeg er ikke med det. Ikke med det. Ikke så lykke for dig, Louise. Hvor er det? Og når det går godt nok, så er det godt nok. Så der er ikke noget, der går dårligt. Jeg kommer til at have den på. Nå Julie, hvad er lykke egentlig for dig?